Vi har fået en prøve om i sprogforståelse, hvor vi har fået 3 spørgsmål. Første handler om, at vi skal udarbejde en sætning, hvor minimum 6 forskellige ordklasser er repræsenteret. Nummer 2, det handler om, at vi skal udarbejde 3 sætninger. Det er en dansk, engelsk og så vores fremmedsprog, hvor jeg så er spansk. Og nummer 3 er så, at vi skal udarbejde 2 sætninger, som skal analyseres. Opgave 1, der skal vi så lave en tekst, og der har jeg så lavet en gang med en sød og pige fra landet gerne have en bil. Så skal vi så finde funktionen, form og kendetegn ved ordene. Første, der vil jeg så gerne snakke om vil og have. Der er formen verbum og datid infinitiv. Kendetegn ved det her, det er at jeg og at sættes foran, som for eksempel jeg vil og at have, hvor at jeg ville det er datid og at have det er infinitivt. Funktion ved det her er illustrativt. Så har jeg så om en, som så er en artikel, og kendetegn det er singularis ubestemt. Det kan selve funktionen ved artikler, det er at du kan bestemme ubestemt eller bestemt, og singularis og pluralis. Så hvor singularis det er ental, og pluralis det er flertal, og så er det så bestemt eller ubestemt. Så har jeg så sød og ung, hvor det er det adjektiv. Det bøjes i køn og tal, og funktionen det er at det siges noget om navnord. Så har jeg så om pige, bil og landet, hvor det er det så substantiver, navnord, hvor man kan sætte en eller et foran, og funktionen ved det her det er at det betegner noget. Så har jeg så gerne, hvor det er med måde, og en gang det er så blevet beskrevet som tid. Det er adverbium, hvor det er kendetegn, det er at det udtrykker nogle særlige omstændigheder, og funktionen det er hvordan omstændighederne forholder sig til, eller hvordan man forholder sig til omstændighederne. Så har jeg så om fra, hvor det er præposition, som kendetegn det er at det udtrykker sig med kasseord, som er over, under, ved siden af og sådan noget. Funktionen ved det her det er at det bliver undertrykket i forhold til tid, sted, måde og årsag. Så opgave 2. Der skulle vi så skrive 3 sætninger inden for dansk, engelsk og så vores fremmedsprog, hvor det så illustrerer 3 forskellige tider. Den danske, der har jeg så valgt, at jeg vil gå en tur med hunden i morgen, som så er fremtid, som også kan blive kaldt infinitivt ud fra funktionen. Så har jeg så engelsk, I walked the dog yesterday, som så er datid, også for funktionen. Og så på spansk, der har jeg ir og otter, som er nutid, som betyder jeg går. Formen for det her, det er, at alle 3 er verbum. Det skulle vi jo have med. Og så kendetegnet det her, det er på dansk, at det samme. Jeg vil gå, jeg gik, alt det der, hvor det er på engelsk og spansk, der ændrer det sig efter grundledet. Så har jeg så opgave 3, hvor vi skal udarbejde 2 sætninger, som skal analyseres. Det første, det er, at barnet maler sin nye cykel hver dag. Hvor det er, at vi både har verbal, grundledet, objekt og verbialledet med. Nummer 2, der skulle vi så lave en sammensætning, hvor den første det var enkelt, og så skulle vi også subjekt prædikat med. Og der har jeg så valgt børnene kaldes kunstnere af deres forældre, hvor vi også har det med, hvor et subjekt prædikat også er med, og det er kaldes kunstnere på grund af det er noget som hvor det er de kan være eller de kaldes. Og det var så det vi skulle lave, og det var det jeg så har lavet.